Hvordan ved du, om du har et spilleproblem? Hvordan ved du, om du er ludoman? Det er selvfølgelig rigtig svært at svare entydigt på. Du kan finde noget information om det her på siden, og du kan læse rigtig meget om ludomani i den bog, der hedder Fri for ludomani. Men du kan også allerede nu gøre dig nogle simple overvejelser. Mange gange er det en god idé at tænke lidt over, hvordan spillet det fylder i din hverdag. Er odds, stillinger, systemer og resultater noget af det første, du tænker på hver morgen? Er det at tjekke tekst-tv eller internettet for odds og resultater en fast rutine, du har hver dag? Kommer du til at bruge mere og mere tid på at spille? Bruger du nogle gange mere tid, end du egentlig havde regnet med, eller tid du havde? Er du begyndt at lyve om, hvor du er og hvad du laver for at kunne spille? Er der personer eller aktiviteter, som førhen var sjove og rare at bruge tid på, som du i dag vælger fra for at kunne spille? Du kan også tænke lidt over, hvordan du tænker om at spille. Er du bedre til at spille end andre? Har du mere held end andre? Kan du vinde over maskinen? Kan du lure systemet, så du har større gevinstchance? Og endelig, så kan du kigge lidt på, hvordan du så spiller. Er du begyndt at sætte flere og flere penge på højkant? Skal der mere til, for at du får det samme sus? Er det mere satsede odds, du spiller efter? Spiller du oftere og oftere? Spiller du flere og flere spil? Spiller du måske endda på spil, som du ikke rigtig interesserer dig for? Fordi du kender en enkelt eller to af de ting, jeg nævner her, så er det slet ikke sikkert, at du er ludoman. Men hvis mange af dem virker bekendte, så kan det være en god idé at kigge lidt nærmere på dine spillevaner. Et godt sted at starte, det kan være at ringe til Danske Spils ludomanilinje.